Lars Højer og dødbold. Og inde på midten, Per Frandsen er præcis. Det hele sker i afslutningsfasen med et kvarter igen efter et sjældent forrygende opgør. Jørgen Ulbjerg, Brøndby er på hælene. Indhopper Morten Nielsen længst væk. Et kort smæld og 2-0 til FC København. Hjemmeholdet er til tælling. Mogens Krogh bremser Christian Lønstrup og bliver vist ud. Lars Højer på straffespark. 3-0. Det bliver værre nu for Brøndby. Lars Højer kan andet end på dødbold. Smarte kombinationer. 4-0. En lussing, som kun få troede, de blågule kunne rejse sig efter. Programmet præsenteres af Unibet. Sportsbetting på mobilen.